Velkommen til sportstræning. Vi er flyttet herned på gulvet, fordi vi skal se på nogle simple udstrækningsøvelser for underkroppen. Og med specielt fokus på nogen, der kan øge vores mobilitet og squat og stødløft. Den første øvelse er et super stræk for inderlårene. Placerer hænderne ud af her. Får armene i gulvet, og så retter vi os op gennem ryggen og skubber hoften tilbage så langt vi kan. Så kan man mærke et super stræk her i inderlårene. Gerne holde den her i 1-2 minutter. I hvert fald 1 minut, så arbejder sig op mod de 2 minutter. Vigtigt, at vi ikke kommer til at bukke sammen i ryggen, men vi prøver at holde os så ret som overhovedet muligt. Yes, super øvelse for at kunne komme dybere ned i vores squat. En anden øvelse er en super funktionel øvelse. Sætter foden frem her i et langt skridt. Kommer ned, prøver at rette os så meget op, som vi overhovedet kan. Og prøver vi at skubbe det nederste del af maven eller bækkenet sådan fremad, så vi kan være et rigtig godt stræk her i hoften og den øvre del af baglåret. Hvis vi føler, at det er ikke så udfordrende, så kan man skubbe lidt til den med armen. Man kan prøve at vende sig lidt ind mod den. Man kan også prøve at vende sig lidt væk fra den og se, om der er nogle hjørner, man er endnu mere stram i. Yes! Super god øvelse igen for at komme dybere ned i vores squat. En anden god øvelse til at få en bedre squat-mobilitet, det er stræk til lægen. Der har vi bruger den her klassiske lægestræk, finder en væg eller en ribe, stiller sig opad her, putter den fod, man gerne vil strække ud tilbage, og sætter lægen rigtig godt i gulvet. Og så strækker den, og så holder en lige linje igennem kroppen, og her virkelig får strukket lægmuskulaturen ud igennem her. Der kan man med fordel, når man er færdig med den, gå videre til et andet lægestræk. Det lægestræk, vi lavede der, er lægen, der går både over ankel og knæledet. Det næste er så den lægmuskulatur, der kun går over ankelledet. Det vil sige, at man stiller sig med en mur her, et stykke frem, holder hælen i gulvet, og så bevæger man altså knæet så langt frem man kan mod muren. Så man kan mærke et stræk hernede ved anklen. Og det er vigtigt, at man holder helt i gulvet. Hvis vi ser det her forfra uden læg, så ser det sådan her ud. Kom så langt frem, man ligesom kan frem. Forestil dig en mur her. Og lige rører muren tilbage igen, så man så kan mærke lægestrækket her bagved. Yes, super. Igen en super god øvelse for at kunne komme længere ned i vores squat og skabe mere ankelmobilitet. Den næste øvelse, det er til dødløft. Kommer vi ned og ligger her på gulvet, tager en elastik eller et håndklæde. Det er sådan set lige meget, det kan også være en stor hættetrøje. Ruller rundt med foden her. Lægger sig ned, så man holder ryggen ret ned mod gulvet, og så trækker man bare den så langt opad, man sådan kan. Kan man mærke rigtig bare strække op her i haserne. Super god øvelse, både for baglår og for haser. Super godt. Yes, fordi at vi ikke laver den, når vi sidder op og bare kommer fremover, det er fordi, at rigtig mange, når vi gør det, som vi kan se her, så runder jeg ryggen for at komme ned og nå min tær. Og det er altså ikke meningen, at jeg skal gøre det. Og det sker også det, at hvis jeg runder ryggen her, så hvis jeg er meget fleksibel her på ryggen, eller måske døjer med rundet ryg og øvre ryg, jamen så gør jeg egentlig bare det problem værre. Så det er derfor, vi rigtig gerne vil have, at vi lægger os ned, og så laver den på den her måde i stedet for. Ja, super godt stræk. Det sidste stræk, vi skal kigge på, er det stræk, der hedder sofastrækket. Det er ikke en, som direkte går ind og påvirker ved vores squat og dødløft mobilitet, men et stræk, hvor så mange folk, der arbejder med løb i deres sport, er tit rigtig, rigtig stivt. Det man gør, det er, at man kører lægen, eller benet op ad en væg, nedad her, eller en ribe, som jeg gør her, tager man det andet ben frem, stiller op, og så starter man ud med at være her og oprejse position og skubber den her balle fremad, så man kan mærke strækket herinde omkring hoftebøjeren. Når man føler, at den er, man føler, at det her, når man ikke styr på, så rejser man sig stille og roligt op her. Og igen, det er med at stramme ballen for at skabe stabil ned og ryg, så vi ikke kommer til at hyper-ekstendere ryggen. Og holder strækket godt her. Igen arbejder vi os op til de her 1-2 minutter. Yes! Det var det, jeg havde til jer til i dag. Prøv den her udstrækningsrutine af. Se, hvor I er mest usmidige og arbejde på det. Tak for denne gang.